Sådan der. Så får vi dem med igen. Husk at like alle mine film ude på YouTube med mine fisk og krebs i akvariet. Helt op på 1 million like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Sådan der. Prøv at dele mere med. Sådan der.